Så det vi skal snakke om i dag, det er tubeless kontra slanke. Og den gamle dags slange, som vi alle sammen kender, er den gode gamle gummislange her. Den har efterhånden fået et par konkurrenter i alle mulige forskellige materialer, som den her lidt sjove orange bader i. Men det kommer vi ind på. Det, som det skal handle om, det er fordele og ulemper ved tubeless, basically. Det er noget, I har efterspurgt, og jeg kan kun opfordre jer til, smid hvad I har af spørgsmål ned i kommentarfeltet, eller skriv det til os på en eller anden måde, så finder vi ud af at lave en video for jer. Jeg har prøvet at være lidt kreativ her, vil jeg sige, at jeg simpelthen skåret et dæk i stykker, og smidt slangen i, og en fælg her, som vi skal bruge lidt til at illustrere, hvad er det slangen, hvad er ulempen ved at have det. Videoen bliver lidt del 2. Først snakker vi lidt om, hvad er der for en ulemper ved de to setups, tre setups, hvad vi nu kan komme frem til. Og til sidst så slutter vi af med at prøve at sætte et hjul op tubeless og demonstrere, at det er faktisk ikke rocket science. Det er noget, man sagtens kan gøre derhjemme. Har man en god fodpumpe, kan man komme ret langt. Så det er planen. Så hvis vi starter med den helt klassisk slange, så vejer den ind på 155 gram. Der er et par andre alternativer. Der er latexslangen, som efterhånden er et halvgammelt knep. De findes laves kun i 26 tommer fra den klassiske grønne Michelin-slange her. Den vejer 131, så kontra en let betonslange, så sparer man 20 gram. Og i min verden er det de mest åndssvage 20 gram. Prisforskellen er ca. 100 kroner. Det der er ved det, det er, at latexslangen, den skal pumpes hver evig eneste gang, du skal ud og køre. Den står og taber luft. Og af den grund bruger jeg det simpelthen ikke. Er man typen, der alligevel kun kører en gang hver en uge, eller kører en gang om ugen, og alligevel skal tjekke sin dæktryk der, så er det måske fint. Men for mig, som ligger og kører hver dag, der holder det her ikke. Der vil jeg egentlig hellere bare have en almindelig slange i, så man ikke behøver at tjekke mere en gang om ugen, for eksempel. Så det sidste alternativ på slangefronten i vores verden, det er de her Tubolito-slanger, som er, lad os sige, forholdsvis nye på markedet. De er en del lettere end latexslangen. De koster 100 kroner mere. De vejer ind på 46 gram her. Jeg tror pakken siger 44 gram, så det er nogenlunde tæt på. Det der er jo dem, nu har lige en her, der er foldet ud og pustet op. Det er sådan en orange badering her. Det er det lavet i et termoplast. Så det er noget hårdere materiale, og skulle ikke tage lige så meget luft, som latexslangen gør. Og nu vil jeg lige prøve at veje et tubeless setup, hvad der er sket af snask og ventil osv. Jeg vil egentlig tro, at det her faktisk er den letteste løsning. Men vi kommer ind på, hvorfor det er, at jeg for eksempel kun kører tubeless. Så hvis du nakker vægtmæssigt og tubeless, så skal man noget snask i. Det kommer lige i sådan en flaske her. Nu har jeg lige bare en tom flaske, nu vejer jeg en fuld flaske her. Og der er ca. 120 grams forskel for de her ca. 120 ml ski. Det er meget god mening, når tingene egentlig er vandbaseret. Så 120 grams snask plus en tubeless ventil på 6 gram. Så med snasken og ventilen i tubeless setupet, som vejer ca. de her 120-30 gram, jamen, så er vi oppe i nogenlunde samme vægt, som vores kære latexslange er i. Og det vil sige, at det skal ikke være vægten, der er årsagen til, at man skifter til tubeless. Det er selvfølgelig lettere end en almindelig betonslange, men selv sådan en letvægts gummislange fra Continental her, er ikke meget tungere end et tubeless setup. Så der skal være nogle andre årsager til, at man vil køre tubeless. Og det vil sådan set demonstrere primært med, hvorfor man har en slange i. Eller primært med en slange i her. Så det vi har, det er, at nu har jeg lige taget og skåret et dæk op her, smidt med slangen på. Så nu prøver jeg at holde det hen her, og håber, I kan se, hvad det er, jeg mener. Så lige nu, der har vi en slange liggende inde i dækket. Det vil sige, at vores dækside herover har materialet i dækvæggen, og en hel slange, der skal accelereres op. Hver gang der kommer et bump, så er det to slanger, der skal bevæge sig. Det vil sige, et er materialet, der sidder her i siden, og det andet er slangen, der skal bevæges. Og hvis vi går tilbage til en klassisk fysiktime, jo mere masse der er, der skal accelereres, jo mere energi kræves der. Og den energi kan kun komme et sted fra, og det er jeres fart. Så hver gang vi ligger og kører over små bump,
Og nu er det her et, måske et forholdsvis stort bump i en rod, men det er også bare alle de små ujævnheder, der er i skoven. Der sidder jeg og stikker og deformerer, og jo nemmere det kan gøre det, jo mindre rullemodstand er der. Fordi jo mindre energi skal der bruges på at deformere det. Og det er faktisk der i hele den her ting med, at der er bedre, eller der er mindre rullemodstand i tubeless kommer. Simpelthen, der er mindre materiale, der skal accelereres op. Og det tog mig lidt tid at finde ud af, hvorfor fanden det egentlig var, der nødvendigvis skulle være mindre rullemodstand. Men det er derfor. Den anden ting, man kan, som også lidt leder ind til rullemodstanden, det er, at man kan lavere dæktryk. Fordi når du har en slange i, så er number one punkteringsfrygt, det er, at du lige kapper en rod, og så får du trykket slangen helt ned. Og når du gør det, så bliver den klemt mellem roden og fælgen. Og så får man det, der hedder et snakebite. Og det kommer simpelthen af, at der sidder to hakker på hver sin side af slangen her, fra hvor den har været nede og kysse fælgen. Så tubeless gør, at du kan køre lidt mindre dæktryk, fordi du ikke, skal ikke være lige så urolig for at kappe slangen. Der er ikke nogen slange. Det kan godt ske, at du laver en punktering i selve dækket ved tubeless. Det bliver klemt mellem fælgen og stenen eller roden. Men alt andet lige, så det her dæk noget mere hårdført, end slangen er. Så vi er ude i mindre rullemodstand. Man kan køre lavere dæktryk. Og så er der den sidste ting, og det er, at det kan godt være, at du har stået ude, og tubeless ikke har lappet din punktering. Men når du så kigger rundt i dit dæk, så skal jeg love dig for, at du kan nok finde 2-3 mindre punkteringer, som du aldrig nogensinde har lagt mærke til. Hvor det her latexnask, som man har liggende flydende rundt ind i dækket, det har lukket et hul. Og det sker ikke på en slange. Der har man de her dejlige sivepunkteringer, som du kommer hjem, du har kørt hele turen, du har ikke opdaget en punktering næste morgen, så er den cykelflad. Sådan nogle punkteringer bliver lappet af tubeless. Skærer du en centimeter langt hul i dækket, så er det ligegyldigt, om du har slangen eller tubeless, så er du punkteret. Det her, vi lige snakket om med, hvor let dækket har ved at bevæge sig sammen med slangen, det er en af de ting, som hvis man går i en lettere slange, som latexslangen, som faktisk er en lille smule mere smidig også, man kan sige, så bliver rullemodstanden også mindre, fordi den kan deformere lettere. Der er også nogen, der siger, at de punkterer mindre latexslangerne, fordi de er lidt mere elastiske. Så i forhold til snakebitet kan de tage lidt mere tryk, og i forhold til en genstand, der prøver at prikke hul, kan det også være, at de kan give sig lidt mere. Så i det tubulito-slangen her er noget lettere end både latexslangen og almindelig slangen. Så kan man sige, at rullemodstanden set fra det synspunkt af, hvor meget vægt der er, der skal accelereres op, hver gang den skal deformere, er mindre. Det, der går lidt imod det, er, at det er et lidt stivere materiale, så du kan have lidt mere modstand for at sætte den i gang. Så derfor rullemodstanden ender ved at være nogenlunde det samme som den almindelige slange, skråstreg latexslange setup. Så rent vægtmæssigt, hvis det er det letteste, man vil have den hurtigste acceleration, så er det nok en tubulito slange, du skal have fat i. Men der er stadig en del fordele ved tubeless. Og der tror jeg lige, at jeg tager den her i brug. Og det her lille dæk her. Må vi se om... Så når vi lige pludselig har et setup, der ser sådan her ud, så har vi ikke længere en slange i sidevæggen, der skal accelerere sig op. Og det gør, at du lige pludselig har et langt mere aktivt dæk. Samtidig, der skal noget mere til at snakebite her og lave en punktering, end der skal, hvis der nu er en slange i klemme herinde. Som sagt, der blev også nævnt den småtteri i tubeless-nasken, så i min verden, der er bare ikke nogen diskussion. Jeg kører tubeless, det ruller bedre, jeg kører lavere dæktryk, det kan give mig mere komfort, det kan give mig mere greb. Vægtmæssigt, nogenlunde det samme, det tager en helvedes masse punkteringer. Jeg ligger og kører nærmest hver dag, og jo, man har stimer, hvor man punkterer lidt, men jeg havde også næsten et helt år, hvor jeg ikke havde den eneste punktering. Så det er i min verden vejen frem. Hvis vi snakker nu om, hvad man skal bruge til, fordi det er egentlig ikke raketvidenskab. Så der skal bruges noget snask, og der skal bruges nogle ventiler. Og så skal man have fat i, at man har noget fældbånd, der er lufttæt. Det er det meste fældbånd efterhånden på cykler over 20.000 i hvert fald. 15.000 for en hardtail. Så vil jeg næsten garantere, at den kan sættes op tubeless. I hvert fald de cykler, vi har fat i. Når du så er sikker på, at din fald den kan klare at køre tubeless, så er det næste skridt at finde det. Og der vil sige, gå efter noget, der hedder tubeless ready, ligesom det her Maxxis Forecaster.
Der findes dæk, som er en eller anden type standard, som hedder UST eller LUST, som er et eller andet system, hvor fælgen lukker helt tæt og så videre, og du behøver ikke engang snask. Det er pis tungt og et helvede at sætte op, og eksisterer sådan set ikke mere. Det eksisterer måske, men tubeless ready er ligesom standarden, man går efter nu. Det kommer på de lidt dyre dæk. De billigere dæk er ikke altid tubeless ready, så hvis du bruger nogle penge på noget ordentligt gummi, det bliver jeg glad for. Udover det, så kan man slippe afsted med nogle af de billigere dæk, som ikke er tubeless ready. For eksempel den billigere Continental her, jeg lige har skåret i stykker. Det har jeg sat op tubeless mange gange. Der er bare nogle gange, hvor der er lidt mere besvær i det. Det har noget at gøre med den her lille dækkant hernede, hvordan den er lavet. Og jeg vil sige, spar jer selv besværet. Brug lige 100 kroner mere på topdækket, i stedet for at købe det billigere. Og så stå og bøvle med, at I ikke kan sætte op tubeless. Eller I står midt ude i skoven, og det så ikke fungerer. Det kan lade sig gøre dog. Så det næste, man skal have fat i, det er en tubeless ventil. Og de kommer med rigtig mange cykler, men ellers kan de købes løst. De kommer i en masse farver og variationer, så der er lige mulighed for lidt stilpoint der. Så efter man har fået anskaffet sig sit gummi, sin halvlange sorte ting her, noget tape, så kan vi finde noget latex. Og det er noget flydende latex. Det er vores tubeless sealant. I butikken der køber vi orange seal. Den kommer i tre versioner. Standarden her, som den der lapper bedst, men holder dårligst. Det vil sige, at den tørrer ud hurtigere og kan godt finde på at korrelere lidt inde i dækket. Så man lige pludselig har en klump af stok latex. Så kommer der en endurance, som lapper en lille smule dårligere, men holder længere. Den tørrer ikke ud lige så meget. Så er man typen, der ikke er over sin dæk hele tiden, så holder det her flere måneder. Og så er der den sidste her, som er meget specifik, vil jeg sige, men den smider jeg i dag. Det er Sub-Zero, så det vil sige til sjov nok, når det er under frysepunktet. Og det kan vi nok ikke komme udenom, det er der lige for tiden. Så den ryger jeg i dag. Men det er sådan set de ting, der skal bruges. Som sagt, din hjul burde komme tubeless ready. Der burde være fælgbånd med. Rigtig mange cykler, der kommer ventilerne med. Dækkene på i hvert fald high-end cyklerne er tubeless ready. Så det eneste, der egentlig skal købes ved siden af, det er noget tubeless snask. Og nu tager vi og sætter hjul op tubeless. Se hvordan, hvor let det kan gøres. Eller hvor svært. Så det vi gør nu, det er at vi skal sætte det her hjul op tubeless. Fælgen den er tubeless ready. Den har fået en gang fælgbånd, som er det her blå stags, I kan se. Så det der skal bruges nu, det er at vi skal have monteret ventilen. Og det er meget simpelt, det er simpelthen bare at poppe den igennem. Og få den her lille låsering på. Og den skal sådan set bare spændes med fingrene. Jeg trykker sådan rent ned og oppefra og spænder den. I behøver ikke have fat i en spidstang eller noget for at gøre det. Med ventilen er slæret, så er det tid til at smide dækket på. Og tag lige at bruge 2 sekunder på at se, hvilken vej dækket skal køre. Fordi det er bare ikke særlig fedt at sætte dækket op tubeless, og så kan vi det helt af, fordi man lige har været uopmærksom. Så den ene side på først. Nu skal vi se, om jeg kan gøre det her sådan rimelig galente. Det er lidt svært at gøre op i luften. Sådan der. Så nu er den ene dækside på, og nu er der lidt 2 veje, man kan gå. Man kan enten hælde snask i nu. Det jeg foretrækker, det er sådan set bare at lukke dækket nu. Så få dækket på den anden side. Den sidste del her, tag fat i dækket, og så skub med tommelfingeren og håndfladen. Og så kommer den op på. Det jeg nu vil sige, det er, få fat i sådan en lille ting her, til at skrue ventilkejlen ud. Vi ved at gøre det, så vil jeg fat her, så kan jeg hælde snasken direkte ind gennem ventilen. Og så slipper man for en del spild ved at skulle have noget liggende i dækket, mens man prøver at få det på. Så der kommer snasken, kan hældes over i de her små bøtter, og det er sådan set bare at sætte den på her. Det nedad, og så hælde. Når man så er tilfreds med, hvor meget man har hældt i,
Så venter jeg lige med at smide ventilkejlen i. Og så er det tid til at pumpe. Det kan enten gøres med en almindelig fodpumpe. Hvis man er rigtig heldig, så har man en kompressor. Nu vil jeg lige prøve at give det et skud her med fodpumpen først, fordi det er det, vi i hvert fald alle sammen har. Og de her lyde, I kan høre, det er, at dækket springer ud på feltet. Nu er det faktisk sat op tubeless. Det er lige sådan en ventilkejlen i. Og så lige tage og få kastet snasken rundt. Man kan tage ud og køre en tur. Det der er ved det, det er at man primært bare vil slynge snasken rundt på ydersiden dækket. Der hvor det virkelig skal ind og sile, det er nede i kanten her dækket. Så jeg kan godt lide at stå med det. Som om, jeg ved ikke om det er en pizza eller hvad det er, jeg laver. Men ligesom få slynget rundt den vej. Hvis I finder et sted, hvor I kan høre luften siver ud. Så f.eks. nede ved ventilen. Så vil jeg vende det lidt nedad. Og så stå og slynge det op og ned sådan her. Så er jeg sikker på, at jeg får kastet al snasken rundt dernede. Og får lappet, hvad der nu er i små utætheder. Det var sådan set det. Som I kunne se, så behøvede jeg faktisk ikke engang kompressoren. Nu har jeg også sat en del af de her dæk op efterhånden. Men skruer man ventilkejlen ud, og har et ordentligt dæk, har en ordentlig fælg, har fået sig fældbolden ordentligt på, så behøver man ikke en kompressor. Så kan det sagtens klares med en ordentlig fodpumpe. Jeg siger ikke, hvis I går ned til T. Hansen og køber en fodpumpe til 50 kroner, at den kan klare det. Men køber man en ordentlig fodpumpe til et højt volumen, som vores mountainbike dæk er, så burde den være home safe. Det her det er noget, jeg gør hjemmefra i min lille lejlighed. Stort skiftet dæk. Så hvis det kan lade sig gøre der, kan det lade sig gøre alle steder. Ude til cykelløb, jamen, ændrer forholdene sig, nye dæk på, bliver sat op tubeless som regel bare med en fodpumpe. Man kan også lige bruge en CO2-patron, hvis man vil have et kompromis mellem pumpen og kompressoren. Best case scenario, så har man en kompressor. Det har jeg ikke lige altid. Det har jeg her, men den er ikke nødvendig. Hvis I har nogle spørgsmål, så er det bare at fyre dem af. Så svarer jeg på det. Har I nogle forslag til ting, I vil høre om, fyr I det af. Så det er det for i dag.